Den her flotte statue, den er jo vist flere gange. Men hvad der ikke er vist, det er det, som der står på den anden side på instruktionen. Der står Anatomicus Fundator Geologiae Servus Dei. Og han var en Servus Dei, Guds tjener, det er der næppe tvivl om. Men man kan godt rejse en vis berettiget tvivl om, om han nu også var geologiens grundlægger, eller han kun var en af dem, og der måske var flere, hvad der normalt er med sådan den slags videnskaber der. Man kan også måske lidt mere pedantisk rejse eller gøre opmærksom på, at Stenius strengt taget ikke var geolog, og det han arbejdede med ikke var geologi. Det er anachronistiske begreber, man skal være opmærksom på, at de ord simpelthen ikke eksisterede. De eksisterer ikke i den græske oldtid, selvom de er så langt væk af græsk lærdom. Men de blev opfundet, og de blev opfundet netop på den tid, da Steno som ung student var ved Københavns Universitet. Så lad mig lige kort omtale den lidt interessante historie om navnet geologi. Det optræder nemlig første gang i noget så sært som en norsk bog. Skrevet på norsk eller dansk. På den tid der var der altså ikke nogen forskel, så vi kan kalde det norsk eller dansk efter behag. Og det optræder en gang på latin heroppe. Og så optræder det øvrigt ikke i bogens tekst overhovedet. Geologiae. Og bogen er meget interessant af forskellige grunde. En af grundene er altså, at det er den første naturvidenskabelige bog overhovedet, der bliver trykt i Norge. Den anden grund er, at den blev oversat til engelsk, og det er jo højst ejendommeligt. Jeg har spekuleret over, af forståelige grunde, at da den blev udgivet 1657, Steno, han begyndte sin studie året før, hvis nok, og han interesserede sig jo senere meget voldsomt for geologi, så var han bekendt med det der skrift. Jeg er temmelig sikker på, at det enten var han det ikke, eller også han synes, det var ligegyldigt. Blandt andet formentlig af den grund, at det var skrevet ikke på latin. At skrive noget på hjemlandets sprog, i det her tilfælde dansk og norsk, eller norsk, det diskvalificerer det jo som et lært arbejde alene af den grund. Men det er et interessant arbejde, og det er meget tidstypisk også, fordi hvis man kan læse den her gamle skrift der, så handler det altså om jordskælv, som der fandtes, der skete i Norge der. Men læg også mærke til undertitlen. Det var typisk, at man havde de der meget lange undertitler. Så var det fysiske, historiske og teologiske fundament og grundelige beretning om jordskælvs årsager og betydninger. Så med andre ord, det var lige så meget et spørgsmål om, hvad havde Gud nu ment med at lave det der jordskælv? Og det var trods alt en præst, der havde skrevet det. Men det var jo ganske typisk for den naturteologiske tradition, der allerede fandtes på det tidspunkt, og som Steno for den sags skyld også var en del af. Her der har vi altså i den engelske oversættelse, jeg har ingen anelse om, hvordan man fandt ud af at oversætte den til engelsk, men det blev den altså, og det blev kendt, fordi det her, det er altså der, hvor ordet geologi første gang optræder på det engelske sprog. Men Steno han samtidig brugte ikke ordet overhovedet. Vi skal helt op til 1830 cirka, hvor vi i Danmark får de første geologer. Det første professorat i geologi, det er fra cirka 1830, det er Forkammer, og han var ikke engang professor i geologi, men professor i mineralogi og geognosi, som er lidt andet end geologi. Nå, men det var sådan en lidt sproglig kommentar. Så lad mig lige sige nogle få ord, selvom der er sagt noget om det allerede, om Stenos almindelige opfattelse af de forandringer, som der er sket på jordoverfladen. Og det er altså det berømte skrift, et centralt skrift, ikke særlig stort, men meget centralt. Nogle gange kaldt Prodromus, nogle gange kaldt De Solido. Og der har vi jo altså hans beretning om, hvordan at jordoverfladen blev skabt. Men lad mig også gøre opmærksom på, at ideen om, at jordoverfladen havde en gradvis udvikling, og at den ikke, alle var enige om, at selvfølgelig havde Gud skabt jorden. Alle var enige om det.
Men alle var på det her tidspunkt ikke enige om, at Gud havde skabt jorden på sådan, at den havde været uforanderlig. Så i 1640'erne, 50'erne, der var en livlig diskussion blandt naturfilosofer om årsagerne til det. Den primære årsag var alle enige om, det var syndfloden. Den bibelske syndflod blev der ikke stillet spørgsmålstegn ved. Det gjorde Stenus selvfølgelig heller ikke. Jeg tror ikke, der var nogen som helst i den her periode, som der gjorde det. Det kom senere til. Men der var diskussioner om, er der flere syndfloder, eller havde der været flere, om ikke syndfloder, så floder? Havde der været nogle mere, der var lokale? Og så var der spørgsmålet om, er den bibelske syndflod, var den global? At der dækkede den hele jorden, eller kun en del om jorden, som blev aktuelt efter opdagelsen af Amerika osv. der. Så de tanker, som Steno har i De Solido, de bygger videre på en tradition, en diskussion, som der allerede var der i datiden. Og det er jo også karakteristisk at sige meget om Stenos generelle opfattelse, det her citat, at hele formålet med det, det var at vise, hvornår det begyndte, og hvor længe det vedblev at være således, og derom tiger naturen, mens skriften taler. At der blev ikke så spørgsmålstegn ved den hellige skrift. Det galt om at vise, at den naturvidenskabelige viden, den supplerede eller den understøttede den hellige skrift. Det var der ikke noget originalt i overhovedet, tværtimod. At der i virkeligheden, der er mange af Stenos konklusioner i dette berømte værk, de er jo meget konventionelle. Det var ikke sådan, at han brød autoriseret viden ned. Og de var også konventionelle med hensyn til jordens kronologi. Fordi der var allerede en lang tradition, som det blev dyrket ikke så meget af geologer, eller den slags folk der, naturfilosofer, men nok så meget af astronomer. Det hørte til astronomiprofessorernes embedspligt at beregne, hvornår at jorden var blevet skabt. Det tog man ganske alvorligt, og der var enighed om, at jorden var blevet skabt ca. 4.000 år før Kristi fødsel, plus minus 10%, ikke mere. Og der ligger Stenos konklusion jo i nydelig overensstemmelse med det. Men altså ideen om, at han har denne, hedder det, mere findelte inddeling, jeg tror det er 6 faser, han inddeler den, og han finder sted i en af faserne til den store syndflod. En af de ting, som nogle datidens forfattere går en del op i, andre gør ikke, det er Noahs ark, der selvfølgelig bibelset er knyttet fuldstændig sammen med syndfloden. Men om Noahs ark virkelig var en kendsgerning, eller om det er bare en god historie, det diskuterer man også. Og Noahs ark optræder ikke, og slet ikke eksplicit, hos Steno, i hvert fald ikke i De Solido. Men når jeg antyder, at der godt kunne være en anden fundator geologi end Steno, eller en supplerende fundator, så er det jo den engelske naturfilosof, fysiker og alt muligt mand, Robert Hooke, jeg tænker på. Og alt den stund, at Hooke næppe er almen kendt, selvom han burde være det, så må jeg hellere introducere ham. Robert Hooke, han var altså en del af det engelske videnskabelige miljø omkring Royal Society, meget centralt. Han var så at sige født samtidig med, eller ja, han var samtidig med Steno, han blev noget ældre, men de var samtidig, og de interesserede sig for mange af de samme ting. Og som vi ser her, det er en af de bøger, der en moderne bog, der er skrevet om Hooke, og der blev han altså udnævnt til den første geolog i den moderne betydning af navnet. Så Hooke var en ledende skikkelse i Royal Society, som jeg vil vende tilbage til. Og ja, blandt nogen, hvis man overhovedet kender lidt til fysik, eller har fulgt med i skolen, så vil man vide, at der er noget, der hedder Hookes lov. Det er en af de allerførste matematisk formulerede naturlove. Hvis vi har en fjeder, så kan vi hive i fjederen, og så virker der en kraft imod centrum, og den er proportional med afstanden. Det er Hookes lov. Hooke var med til at formulere Newtons gravitationsteori.
Han var med til at lave den allerførste luftpumpe, der normalt blev tilskrevet Robert Boyle. Og han var en mand af mange talenter. Når vi siger, og det er sagt mange gange i de tidligere foredrag, og det er engang løgn, at Steno var meget, meget alsidig. Han er interesseret for den ene og for den anden videnskab. Men han havde sine begrænsninger med hensyn til sine interesser. Og de var betydeligt mere snævre end dem, som Hooke repræsenterede. Hooke interesserede sig meget for at bidrage til astronomi, for eksempel. Det er en videnskab, der ikke, så at sige, ikke optræder hos Steno. For matematik, for arkitektur og mange andre ting. Han var mere alsidig end de fleste andre alsidige, mere polyhister end så mange andre af tiden, der væltede med polyhistorer. Han vagt opsigt med et værk skrevet i 1665, der allerede er blevet nævnt en passant, men så fortjener et par flere ord, mikrografia. Og læg mærke til, at det er skrevet på engelsk. Fordi der var allerede der en tradition i England for at skrive lærte værker på landets eget sprog. Mens at på kontinentet, der var det typisk på latin, og for Steno var det med en enkelt undtagelse jo kun på latin. Under alle omstændigheder i det her værk der det er ikke fordi, at Hooke var ikke pioner i at bruge mikroskopet. Han udviklede det til nye former, og i det her værk, der undersøger han altså både organiske og uorganiske legemer i store detaljer, og en af grundene til, at det er sådan et berømt værk, det er optrykt masser af gange senere, det er jo de fantastiske illustrationer, der er i det, som er baseret på hans egne tegninger. Det er ham selv, der har lavet de der tegninger. Det var nok hans hovedværk, det er så 1665, og det er lige vendt tilbage til det, for det er på det tidspunkt, hvor Steno befinder sig i Paris og på vej til Montpellier. Hooke havde den ulempe med at tænke for meget og arbejde for meget og ikke få rigtig skrevet sine ting ned ordentligt. Han havde ikke den der intellektuelle disciplin, som Steno havde for eksempel. Så mange af hans ting, de blev først udgivet efter hans død posthumt, som det hedder. Og det blev til 1705, da han havde været død et par år. Men her har vi altså hans vigtigste bidrag til geologi, / mineralogi. Hvoraf meget af det minder om Stenos. Igen pragtfulde illustrationer. Og vi har lagt mærke til hejtanden der, som der minder meget om Stenos gengivelse af hejtanden. Og Hooke har den idé, som Steno også har, men efter min mening har han en mere udfoldet og mere klar version, nemlig at man kan bruge fossiler til at lave en kronologi over jordens udviklingshistorie. Han har den mere eksplicit, og han har den i det her citat, som jeg tillader mig at citere, fordi det er så smukt. Han siger om fossilerne, "They are the greatest and the most lasting monuments of antiquity, which in all probability will antedate all the most ancient monuments of the world, even the pyramids, and will afford more information in natural history than these others will on civil. Nor will there be any wanting media or criteria or chronology, which may give us some account of the time when." At det videre går det ikke, og det kunne ikke rigtig gå videre på det her tidspunkt. Som vi også hørte i det tidligere foredrag, så skal vi et langt stykke op i historien, op til Cuvier i slutningen af 1700-tallet, før man kan lave en egentlig kronologi på basis af fossiler. Men spørgsmålet er det i betragtning af, at meget af det, som der optræder hos Hooke, enten i hans kendte skrifter eller posthume skrifter, der er en tydelig lighed med det, som Steno arbejder med. Og derfor melder der sig næsten automatisk et spørgsmål, som jeg har søgt at besvare, som jeg ikke har kunnet besvare, nemlig om der var nogen kontakt imellem dem. Det europæiske lærte miljø, det var jo et lille og relativt indspist miljø. Det vil gå for meget. Det er lidt for vidt at sige, at alle kendte alle, men der er ikke meget galt i det. Mikrografia udkom, der var det interesse i Paris.
Og vi ved, at Steno, på trods af, han jo aldrig havde, han var aldrig med i Royal Society's møder eller i London eller omegn, men han havde rigtig gode kontakter til engelske naturforskere. Og en af de første kontakter, direkte kontakter, det var nemlig i Montpellier i, hvornår er det? Ja, 65 er det vel. Der mødte han nemlig to af disse meget prominente folk inden for Royal Society, der havde været med til at grundlægge det. Den ene er en læge, Martin Lister, og den anden er John Ray, som har et stort navn inden for botanik især, nomenklaturer for zoologi osv. Det er meget store skikkelser. John Ray er også en af naturteologiens meget prægnante skikkelser. Altså, de gik godt i spænd sammen og lagde mærke til, at det er så Lister. Han siger altså, jeg kan ikke huske, om det er et brev eller hvad det er. Han skriver altså, at han har overværet en anatomisk forelæsning af Steno, og han havde den ære at få lov til at være med til det. Og jeg havde... Hook var ikke i Montpellier på det tidspunkt, hvad jeg oprindeligt troede, men det har han tilsyneladende ikke været. Og efter min bedste overbevisning, men det kan kun være et gæt, så har... det er temmelig sikkert, at de aldrig har mødt hinanden. Men det ejendommelige er trods alt, at Hook optræder intetsteds i stenoskrifter. Ikke i kaosmanuskriptet, ikke i nogen af hans senere videnskabelige arbejder, heller ikke i hans brevsamling. Han eksisterer ikke til synlædende. Modsat er det ikke helt det samme, fordi Hook var jo bekendt med De Solido, blandt andet, eller først og fremmest via den engelske oversættelse, og det gav han også opmærksom på et tidspunkt. Så der var en form for rivalisering, indirekte rivalisering mellem dem, som jeg kort vil vende tilbage til lige om lidt. Men før jeg gør det, så vil jeg... Hvornår var det, jeg startede? Det var et kvart i, ikke også? Jo, startede kvart i. Ja. Der er masser af tid. Nej, før jeg vender tilbage til forholdet mellem Steno og Hook, eller det ikke eksisterende forhold, så vil jeg lige afbryde med en digression, bare for et kuriosums skyld. Og det er jo, at vi har jo inden for blandt andet videnskabshistorie, men al form for historie, der har vi det, sproghistorie, det fænomen, der hedder eponym. Og et eponym, det er jo et navn, som der er opkaldt til ære efter en person. Personen behøver ikke være levende, det behøver ikke være virkelig menneske, det kan godt være en mytisk person, som for eksempel planeten Mars, det er et eponym. Men Mars har aldrig levet i virkeligheden. Og den tradition med at hædre videnskabens fædre ved at give dem navne, som vi kender så godt i dag, den er uhyre almindeligt, den går helt tilbage til oldtiden, og den fandtes også på Stenos tid. Og vi ved jo, at Steno senere er blevet eponymiseret, som det hedder, adskillige gange. Der er tre love, eller måske love i gåseøjne, som er opkaldt efter Steno. De to af dem er allerede nævnt i de tidligere foredrag. Det er det, man kalder de to stratigrafiske love. Og så er der loven om den krystallografiske lov om kantvinklens konstans. Og så er der et par andre, som er mere er senere opkomst, men alligevel er en lille smule interessante, som jeg vil nævne, bare for sjov. Der findes et mineral. Det er sådan, at når man navngiver mineraler, så er der en gammel tradition for, at man navngiver dem efter dem, der enten har fundet dem eller først beskrevet dem. Men det kan også bare være en person, som man ønsker at ære. Og desuden skal et mineral gerne slutte på IT på dansk eller ITE på engelsk. Og der findes et mineral, der hedder stenonit, som man kan finde på det gamle geologiske museum, eller Statens Naturhistoriske Museum hedder det nu. Og selvfølgelig har Steno ikke noget med det at gøre, fordi stenonit, det er et mineral, som der minder om kryolit, og som der faktisk blev fundet i kryolitminerne, dengang der kryolit stadigvæk blev brudt i Grønland. Det blev fundet af en dansk geokemiker og geolog, der hedder Hans Pauli,
der var meget aktiv inden for den slags mineralogi. Og han beskriver, han fortæller, at han ønsker at opkalde det efter Steno, og selvfølgelig på grund af hans vigtige bidrag til mineralogi og krystallografi. Og så er der et par andre sager, som der alligevel ikke er helt ligegyldige. Det ene her, det er altså en hest, altså en ikke længere levende hest, eller også er det en zebra, eller også er det en blanding af de to. Men den har tilsyneladende set sådan ud der, en forhistorisk hest. Og den er altså blevet navngivet efter Steno, og det samme er tilfældet med det der forstenede søpindsvin. Og der er altså grunden til, at det ikke er helt ligegyldigt, det er jo, at de folk, som der nu har fundet de der ting i 1800-tallet, de har jo vidst om Stenos bedrifter, og de har ønsket at ære ham som en af, i det her tilfælde, paleontologiens indirekte forfædre. Lad mig vise endnu en gang den her uundgåelige side fra D. Solido. Og lige gøre opmærksom på en passant, at det er jo det eneste billede, som der er i den lille bog. Og at billedet jo i virkeligheden, der er det to billeder, fordi den øverste del har ikke noget at gøre med den nederste del. Den nederste del, har vi allerede blevet bekendt med her. Det er stratigrafien, og hvordan er jordlagene dannes. Og den øverste del, det er det, som der vedrører hans undersøgelser over krystaller. Ja, og der siger han jo i det der skrift, der gennemgår han sådan på en typisk stenomåde, så forholder han sig til de forskellige hypoteser eller teorier, der allerede er der på det her tidspunkt, og så kritiserer han dem systematisk. Og i det her tilfælde, så snakker han om udstråling, eller smådelenes form, er lige den heles form, sekskanten som den mest fuldkomne form, en gammel idé, der går tilbage til i hvert fald til Kepler også før. Og så siger han, at det kan ikke være tilfældet. Og så kommer han med et nyt forslag, og som vi allerede har fået at vide, så er det centrale i det forslag, det er, at krystaldannelsen sker udefra. Steno forholder sig ikke rigtigt til det indre af krystallet, men der sker altså en små lag af partikler. Disse partikler vil jeg lige vende tilbage til om et øjeblik, for de skal ikke forveksles med det, som vi normalt opfatter som partikler. Men hovedsagen er, at udvikler han så, eller og det er specielt for kvartskrystallet, viser han så, at der vil det altså forme sig som sådan noget her, og det passer i meget, meget, meget perfekt med de målinger, man kan lave af det. Og han konkluderer specielt ud fra undersøgelsen af kvarts, han betragter også hematit, men det er de to eneste, han betragter, at så slutter han, at kantvinklen er konstant, som vi allerede har hørt om. Krystallet vokser, men den bestemte kantvinkel er uændret. Det er en vigtig erkendelse, og den er af forskellige, måske ikke lige alle lige gode grunde, gået over historien nogle gange som Stenos lov om krystalvinklens konstans, som vi har her. Non mutatis angulis, der sker ikke nogen, der nævner ændringer i vinklen. Men for det første må man jo gøre opmærksom på, at det er lovligt dristigt at formulere en lov på basis af undersøgelse af et enkelt krystal. Og det er det, hvad han i det væsentlige gør. At det er en mere generel lovmæssighed, og der er andre lovmæssigheder her, det blev først formuleret lang tid efter. Efter Steno, og der er mange, der mener, at den lov, den burde kaldes opkaldt efter Romé de Lille, og ikke efter Steno. Under alle omstændigheder går det her værk videre end det, som Steno og som Hooke laver. Og det bliver ofte opfattet i dag som det grundlæggende værk inden for
krystallografi, men så er vi altså langt oppe i oplysningstiden. Men i øvrigt er det sådan, at Lille var udmærket klar over stenudskrifter, han refererer flere gange til det. Ja. Hvad med krystaldannelse ifølge Hooke? Fordi Hooke var også interesseret i de der ting. Men hans opfattelse, og selvom han når nogenlunde samme konklusion, han har ikke ideen om kantvinklet konstans, han har den kun indirekte, ikke på samme klare måde som Steno har, men han beskriver krystaldannelse, og han gør det ikke mindre nøjagtigt, end Steno gør. Og lad mig lige også gøre opmærksom på her, men det er lidt usikkert, at disse målinger, som Steno angiver for krystallernes kantvinkler og deres geometri, de er meget præcise. Og vi snakkede noget tidligere om, hvorvidt og hvornår Steno havde anvendt mikroskopet til sine anatomiske undersøgelser og sådan noget der. Men så vidt jeg ved, men det er kun så vidt jeg ved, brugte han ikke mikroskop til sine krystallografiske undersøgelser. Der er alligevel meget præcise. En af de ting, som krystallografi i sin vorden, er der grunden til, at det havde sådan en mere grundlæggende naturfilosofisk betydning, det var, at den illustrerede to forskellige paradigmeforslag inden for naturvidenskaben. Og det kan illustreres ved, først og fremmest, her har vi Hooks idéer om krystaldannelse. Det er fra hans postume værk. Og de adskiller sig altså fra Stenos ved, at her der sker opbygning indefra. Så Hook kan forestille sig, at vi har nogle små legemer, atomer kan vi godt tillade os at kalde dem. Og for nemheds skyld, så siger han, lad os forestille os, at de er kugleformede. Og så prøver han at lave forskellige kombinationer af dem, og ser, om han kan genskabe de geometriske former, som man kan se i virkeligheden. Det er lykkesomt, men det er en helt anden filosofi, som der ligger bag Hooks idéer, som er atomistisk. Stenen er så meget mere fænomenologisk, det vil sige, at den bygger ikke på sådan en bestemt stofopfattelse. Men det gør den måske alligevel, eller i mindste indirekte. I et af de tidligere, eller to af de tidligere foredrag, jeg kan ikke engang huske det, så er flere af dem der er navnet Descartes jo kommet op. Det gør det endnu en gang her. Man har diskuteret, i hvilket omfang Steno eller andre danske samtidige var kartesianere, at der tilhænger af Descartes naturfilosofi. Og jeg tror nok, at man kan sige, at der fandtes ikke nogen fuldblods kartesianere i Danmark, og Steno var det heller ikke. Og i visse henseender, altså så var han jo imod Descartes simpelthen, og det drejer sig om hjernen for eksempel, meget imod. Men på andre områder, og specielt når det drejer sig om hans idéer om krystalvækst, så er der mange, der mener, at der var han meget kartesiansk. Der er endda folk, der hævdede, at hvis han ikke havde tilsluttet sig Descartes naturfilosofi, så ville han aldrig nogensinde have tænkt på den måde der. Det tør jeg ikke udtale mig om. Jamen, der er folk, der ved det. Jeg er rent og svagt, at Sebastian, du har engang skrevet en artikel om det, er det ikke rigtigt? Ja, han lader som om, han ikke er ekspert, men altså det er han ikke. Nå, men disse to naturopfattelser har jeg skitseret her. Og man skal lige være opmærksom på, at atomteorien, den er jo elgammel, den går tilbage til Demokritos i det gamle Grækenland, og var en strengt materialistisk teori. Og den blev så genoplivet omkring 1600 af europæiske lærte, der gav den en passende kristen version. Det gjorde de ved at sige, ja, men atomerne har jo ikke altid eksisteret. Atomerne er uforanderlige og udelelige.
Men de er alligevel skabt, så det må være Gud, der har skabt dem. Og så på den ene eller den anden måde, så lykkedes det at gøre atomerne fri af det der materialistiske renommé, som de havde, og indpasse det i en kristen begrebsramme. Hvilket ikke mindst den absolut fremragende, men i dag ikke særlig kendte, franske pioner inden for naturvidenskab, Pierre Gassendi, som virkelig var en ledende skikkelse. Han var den, som flere end mange andre genopfandt atomteorien i en ny version. Og det vil sige, at han accepterede ideen om, at der findes udelelige smådele, som bevæger sig i tomrum, eller et eller andet slags udefinerlig æter. Og ifølge Descartes, så var tomrummet jo lige så uacceptabelt, som det var for Aristoteles, om end af forskellige grunde. Så Descartes' verden var opfyldt totalt. Det var et plenum, og vakuum havde ingen adgang. Ikke desto mindre, så var det plenum bestod af bittesmå partikler. Jeg vil ikke kalde dem atomer, for det giver forkerte associationer. Det er mere bittesmå æteriske partikler, og ikke materielle partikler. Så ifølge Steno, så var det disse små æteriske, kvasikartesianske partikler, der blev tiltrukket af krystallets overflade. Han snakker om magnetisme i en lidt uforståelig måde der, men ifølge Hooke, der var det altså atomerne, der skubbede indefra. Det er sådan, at jeg så godt man kan sige, at Steno ikke var atomist. Han var ikke tilhænger af atomteori, men han var udmærket klar over den. Blandt andet i Kaosmanuskriptet, som han skrev som ganske ung student, ikke sandt? Der kommenterer han og nævner Gassendi, så han var kendt litteraturen, og han optræder også lidt senere hos Steno. Men han, jeg mener ikke, han så direkte om man direkte diskuterer atomteori. Det mener jeg ikke, han gør, men som jeg vil lige vil antyde om et få minutter, så kendte han formentlig også til den via Ole Borch. Men lad mig lige skisse spor et kort øjeblik, fordi en af de ting, der allerede er nævnt, det har jeg sagt et par gange, det kan jeg ikke blive nødt til at sige, men jeg vil nævne det igen og på en lidt anden vinkel, det er det her meget bemærkelsesværdige, hvad skal vi kalde det, tidsskrift, som Thomas Bartholin ikke bare udgav, han skrev også selv, næsten, ja, mere end halvdelen, langt mere end halvdelen, den umådeligt produktive Thomas Bartholin. Og dette skrift, det er altså virkelig, at der i international publikationshistorie har det en unik status. Og det er blevet kaldt det første fagvidenskabelige tidsskrift nogensinde, fordi det var hovedsageligt, som titlen siger, inden for de medicinske videnskaber, men det var temmelig bredt og omhandlet også, men hovedsageligt medicinske videnskaber. Og de tidligere tidsskrifter, Philosophical Magazine og Journal des Savants i Frankrig, de dækkede jo al form for naturvidenskab, plus en hel del mere. Og det var en stor succes, det var internationalt anerkendt, og udenlandske forskere skrev i det, men det var i den grad Thomas Bartholins projekt, at det ikke overlevede ham. Desværre er der ikke, der har aldrig nogensinde i dansk videnskabs- og idéhistorie været lavet en ordentlig lært undersøgelse af det her tidsskrift, jeg er simpelthen sikker på. Og det burde nogle unge energiske mennesker tage sig af, hvis sådan nogen findes. Og der publicerer Steno altså også, mens han er hjemme i Danmark på det der relativt korte ophold. Det andet tidsskrift, som jeg nævnte, og selvfølgelig er umådeligt meget mere betydningsfuldt, kan vi se i dag, det er jo Transactions of Royal Society, som den normalt bliver kaldt. Den Philosophical Transactions, og det var ikke koblet til Royal Society oprindeligt. Læg mig også mærke til titlen her. Det er på det oprindelige bind.
Det er philosophical transactions. Ordet philosophical, det skal forstås som, det vil vi oversætte som videnskabeligt i dag. Ikke i den normale forståelse. Og så er det fleste bla bla bla. Og det er ingenious. Ingenious, det er naturforskerne. In many considerable parts of the world, og så videre. Og det blev altså grundlagt der det er 65, nogle få år efter, at Royal Society var blevet startet. Og det blev grundlagt af en af de meget bemærkelsesværdige skikkelser inden for den naturvidenskabelige revolutionsperiode, den tysk-engelske Henry Oldenburg, som jeg også vil sige noget mere om, og igen ikke er meget anerkendt. Men jeg vil nævne også som en lidt interessant detalje, at det her tidsskrift, det var hovedsageligt på engelsk, og næsten kun på engelsk. Og dengang, der var engelsk alt muligt andet end et lært sprog, som var kendt af fysikere og filosofer, jeg ved ikke hvad. Det var latin selvfølgelig. Så latin var det eneste anstændige sprog, man kunne skrive, hvis man ville sprede sit budskab. Så derfor, vi har et brev fra Rasmus Bartholin til Henry Oldenburg fra omkring 1668 eller sådan noget. Der skriver han, kan du ikke sørge for, at det der tidsskrift kommer på latin, så vi kan læse det? Og det blev faktisk udgivet en 3-4-5 år i en latinsk separat udgave, pludselig nok trykt i København. Men ellers så var man nødt til at læse engelsk, hvis man ville følge med, hvad der skete inden for den branche der. Og grunden til, at denne Henry Oldenburg er en meget central person, det var ikke fordi, han var en stor videnskabsmand, det var han ikke, og det påstod han heller ikke at være, men han var sådan en koordinator af alle viden. Han skrev umådeligt mange breve, altså nogle gange 20 breve om dagen, og sendte dem ud til sit kolossale netværk. Og blandt andet af den grund, ja, han er også så meget interessant i Steno-sammenhæng, fordi han tydeligvis var meget benovet over Stenos skrifter, og ikke mindst hans De Solido, som jeg allerede har nævnt der, som han så oversatte til engelsk som ens. Der har vi den her, ikke? Og læg mærke til, at han skriver med et pseudonym, H.O. Henry Oldenburg. Alle vidste selvfølgelig, hvad det der pseudonym stod for. Og så på den måde, så blev hans Stenos skrift jo altså viderekendt også i engelske videnskabelige cirkler. Ja, altså, som der står her, han var sekretær, Royal Society blev grundlagt, var det 62 eller sådan noget, tror jeg. Ja. Royal Society blev grundlagt i 62, oprindeligt som et London-selskab, i dag selvfølgelig et meget bredere selskab, og viste sig jo hurtigt at være det centrale selskab, måske sammen med det parisiske selskab, som var langt mere betydningsfuld end samtlige universiteter til sammen næsten. Så han var sekretær i det, og så senere der, så blev Transactions, altså det officielle tidsskrift, og det er det jo stadigvæk. Philosophical Transactions er det ældste videnskabelige tidsskrift, der kontinuerligt er blevet udgivet til dags dato, under lidt forskellige titler. Og jeg kan bryste mig selv over, at jeg har engang skrevet en artikel til selv samme tidsskrift, hvilket jeg fandt interessant på grund af historiens vingesus, som man siger. Som sagt, så ikke blot, så blev De Solido altså oversat til engelsk, men det blev også meget fyldigt refereret, anmeldt. Anmeldelser dengang havde en anden karakter end anmeldelser i dag. De var meget mere fyldige, og anmelderen gav ofte udtryk for sin egen mening i store detaljer. Og der mente Robert Hooke jo altså, at Oldenburg på noget problematisk vis havde lækket nogle af hans oplysninger til Steno. Fordi i årene fra 1968 og 1668
Og så op til slutningen af århundredet, der gav Robert Hooke en lang række, en serie af forelæsninger, en såkaldt Clarion Lectures, til Royal Society, men de blev først udgivet langt senere, og der antyder, mere end antyder Hooke så, at nogle af de idéer, som han har givet der, blandt andet om krystalvækst og sådan noget, dem har Oldenburg lægget til Steno. Og det skriver han faktisk direkte i et skrift med på latin, der hedder Lampa, som han så udgiver meget fornuftigt, umiddelbart efter, at Oldenburg er gået i graven. Jeg tror nok, at i dag er man enig, nogenlunde enige om, eller jeg er i hvert fald enig med mig selv om, at her der har vi to store naturforskere, som har arbejdet med de samme ting, men at de har gjort det uafhængigt af hinanden. Jeg kan ikke se, der er nogen forbindelser imellem dem. Og alligevel, altså, så er de nået til en lang række af de tilsvarende, nogenlunde samme konklusioner. Og det skal vi ikke overraskes over. Det er det, der sker gang på gang på gang i videnskabshistorien. Så at gøre den ene til grundlægger, eller den anden til grundlægger, det skal man være lidt varsom med. Leibniz, den store Leibniz, er også blevet nævnt forskellige gange. Jeg vil nævne ham endnu en gang. Og det er fordi, at ja, ikke bare, at han jo altså var meget på linje med Steno, og ikke mindst i, at geologien og naturvidenskaben generelt havde det som sit primære sigte at bekræfte, hvad den hellige skrift lærer os om. Det er næsten præcis det samme, som Steno siger her. Men det er også interessant, at på det her tidspunkt, hvor Steno arbejder med geologi, der begynder Leibniz at blive interesseret i sagen. Han var meget interesseret i det, men havde mange jern i ilden, og han fik aldrig lavet det skrift, der først udkom efter hans død, og som er kendt som Protogea. Det her, det er den engelske udgave af den. Og der optræder Steno adskillige gange, og altid positivt. Lad mig lige kort citere fra det, altså fra Protogea. Det er fra, den udkom først i 1759. Jeg husker, skriver Leibniz, han ofte fortalte os om sin glæde ved at have bidraget til troen på den hellige historie og syndfloden ud fra naturvidenskabens argumenter. Vi ved jo, at han har haft disse diskussioner med Leibniz. Jeg vil sørge med at vise endnu en illustration, som har været vist. Men den her gang, der får den i den udblæsning og format, som den fortjener. Og det er jo denne voldsomt interessante skikkelse af Ole Borch, som vi ved spillede en vis rolle, en vis betydningsfuld rolle, blandt andet fordi han var lærer for den unge Steno, og han optræder igen og igen, i hvert fald i Kaos og sikkert også mange andre steder der. Præcis hvilken rolle han spillede, tør jeg ikke lige sige, men Borch fortjener, altså jeg vil godt lige sige på ekstra ord om ham, og også tillade mig at korrigere en af de tidligere foredragsholdere, der gjorde ham til professor i kemi, hvad han aldrig har været. Ole Borch var professor i klassisk filologi, og havde botanik under sig som sidefag, en spøjs kombination. Men det var noget af den stil, han var. Den første danske professor i kemi, så skal vi op til 1824. Og det er det her billede, tegnet af Holger Jacobæus. Og grunden til, at jeg bringer det op igen, det er, at det er unikt også i en international sammenhæng. For det viser kemikeren / alkemisten Ole Borch i sit laboratorium in situ. Og det er endda i farver. Normalt er den slags tegninger på datiden, de er jo ikke lavet som arbejdstegninger. Det er en af de meget, meget få illustrationer, som er i en vis forstand er realistisk, og som viser os kemikeren i sit arbejde. Og den anden, det er jo så den her lige så charmerende tegning af samme Holger Jacobæus, der viser ham, han botaniserer, og et par af de der folk, blandt andet hedder Peter Kylling, hedder han, er kendte fra dansk videnskabshistorie.
Så det er et unikum, og jeg går ud fra, at de opbevares på det kongelige bibliotek, og jeg ved ikke, hvor det er henne. Og lad mig lige afslutte så med at nævne en anden ting for denne Holger Jacobæus. Jeg er ikke klar over, jeg kan ikke rigtig huske, om han allerede er blevet nævnt, det er han vist nok. Men Holger Jacobæus var, jeg er ikke klar over, jeg kan ikke huske, om han blev professor, eller han kun var designeret professor. Men han holdt i hvert fald forelæsninger, han var noget yngre end Steno, han holdt i hvert fald forelæsninger i fysisk geografi, en forbløffende moderne betegnelse. Men det var det. Den fysiske geografi, som han holdt forelæsning om ved Københavns Universitet, var noget ganske andet, end det vi i dag vil forstå i fysisk geografi. Og Holger Jacobæus, som var en af tidens mange lærte, og han var også på en eller anden måde virkelig ind i Barsolin-klanen, besøgte Steno i 1674 i Firenze, altså på et tidspunkt, hvor Steno helligede sig sit kirkelige arbejde. Men der har han altså haft tilsyneladende meget detaljerede samtaler med Steno, og specielt om hans geologiske ting og sager der. Og der kan vi se på hans forelæsningsnoter fra Københavns Universitet, hvordan at specielt på, her på venstre side, læg mærke til de her, og det er jo simpelthen en afskrift af det, som der er i D-solido. Så disse her forelæsningsnoter, de blev først opdaget, tror jeg, i godseøjne, eller man, det var den danske geolog og geologihistoriker Axel Garbo, forfatteren til to store bind om dansk geologisk historie, og han skrev en afhandling om det, som er ganske værdifuld, og han skrev den i et absurd tidsskrift. Jeg tror ikke, der er mange, der kender det i dag, men det er en værdifuld kilde. Så der ved vi i hvert fald, at på det her tidspunkt, der var Stenos idéer om geologi kendte, og den videre receptionshistorie, som blev kort antydet af Mini, kan jeg ikke komme ind på, men jeg vil dog bare for at afslutte det igen, eller gøre opmærksom på, at i en lang, lang periode, så spillede Stenos idéer ikke en stor rolle. De var ikke glemte, men de spillede ikke nogen væsentlig rolle. Jeg tror slet ikke, de spillede nogen rolle for Charles Lyell i 1830'erne, hvor han kom med sit aktualistiske princip, selvom de passede godt ind i billedet der. Men senere i århundrede, så bliver der rigtig begyndt at lagt mærke til det. Og det er ikke så meget på grund af geologi specifikt, men nok så meget på grund af paleontologi, for det er jo på det tidspunkt med darwinismen, og hvor man begynder virkelig at forstå, at disse fossiler af dinosaurer og sådan noget der, er frygtelig interessante der. Og der har vi for denne her, jeg tror det er en kongres, verdenskongres eller sådan noget der, og vi har Thomas Huxley. Huxley var jo en, han var i datiden kendt som Darwins bulldog. Fordi han var den, der stillede op og forsvarede ofte på en meget bisk og direkte måde Darwins teori imod de anklager, som kom blandt andet fra præster og stærkt troende naturforskere. Og der hylder han Steno sådan på en meget direkte måde der. Han siger, at når i dag kan rekonstruere et helt liv ud fra en tand eller knogle, så sker det ud fra den simplest tænkelige anvendelse af Stenos logik, altså hans metodologi. Og det er, hvad jeg har at berette i dag. Tak for at høre på mig. Tak. Det var bare en lille hjertesuk. Det er Eivind Slotved, lærerstole ved Københavns Universitet gennem tiden. Det er ham, der gør brug til også professor i kemi i 1660. Det er rigtigt også med filosofi og poesi og så videre, men kemi står også anført. Ja, det gør der. Det gør der. Jeg kaldte ham Holger Jacobsen, du kalder ham Jacobæus. Ja, men det er rigtigt, han... han
I kommer til at se lige om lidt på Det Kongelige Bibliotek hans notesbog med de her flotte, flotte tegninger. Ja. Men han dissekerede med Steensen og Kasper Bartolin, den yngre, altså Thomas Bartolins søn, der så overtog anatomiprofessoratet i Italien i 1676-77. Holger Jacobsen og Steensen var blevet en slags elever til Holger Jacobsen, og Kasper Bartolin den yngre var blevet Steensens elever under opholdet i København. Og min teori er, at da Steensen, jeg er så ikke helt enig i, at Steensen ikke selv medvirkede til, at han måtte forlade København, for han missionerede på livet løs, og det er massivt dokumenteret i kilderne. Så der er ingen tvivl om, at man kaldte, som biskoppen kaldte ham simpelthen, en satans proselyt, der havde haft skændig omgang med den babyloniske hore. Altså, det var den vokabular, man brugte dengang. Men jeg tror simpelthen, at der blev indgået et kompromis mellem Bartolin og Griffenfeldt om, at Steensen så måtte bruges som lærer for den unge, lovende Kasper Bartolin, den yngre, og for Holger Jacobsen. I hvert fald så er der ret massiv dokumentation, både i breve og også i Acta Medica, for at Steensen dissekerede med dem under sit ophold i København på livet løs. Og den lærerrolle, den fortsatte han, da Steensen var kommet til Italien, og faktisk efter, at Steensen var blevet præsteviet i 1675, fordi det er i 1676 og 77, de dissekerer en masse, især bruskfisk, og dem vil I også se illustrationer af i Holger Jacobsen notesbog, og der er de, det, man kan se, det er de samme illustrationer, der er blevet brugt i Bartolins Acta Medica. Jo, måske lige vil lave en kort ting. Jeg tog det ikke med, selvom jeg har en slide af det, og det vedrører Erasmus Bartolin. Bartolin er jo især kendt internationalt for sin opdagelse af lysets dobbeltbrydning i Islands Kaldspat. Og al den stund havde han lavet denne vigtige opdagelse omkring dette mineral, så er det jo lidt bemærkelsesværdigt, kunne man tro, at Steno, han refererer meget sjældent til Rasmus Bartolin, og i sammenhæng med krystallografi gør han det slet ikke. Men ved nærmere omtanke kommer jeg jo i tanke om, at Rasmus Bartolins afhandling om lyset dobbeltbrydning er fra 1669, så den har simpelthen ikke været kendt, næppe været kendt på det tidspunkt af Steno, men det er lidt interessant alligevel at spekulere over, hvis den havde været kendt, ville han så... det er bare for, at Steno var jo ikke den eneste i Danmark, der lavede krystallografi. Nej, men der var et andet værk, som faktisk er ret interessant i den sammenhæng, nemlig Thomas Bartolins De Nivis Uso Medico Observationes Varerige, forskellige jagttagelser vedrørende brugen af sne inden for medicinen. Den er illustreret af Rasmus Bartolin, hvor han har illustreret snekrystaller. Og den læste Steno. Den er jo fra 1662. Så den er han kendt på det tidspunkt, hvor han selv kastede sig over krystallografien. Okay.